mormor og pige derovre. Vi skal bilde os ind, det der er ved jernsten. Er det rigtigt? Nej. Ja. Nej. Jeg vidste det. Det er bare at hoppe ind i munden. Sten? Sten? Jo, det er. Tak for det. Det er Andrea? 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 Den vil gerne lige fast. Kan du vinke til kameraet? Nej, så vil vi da ikke, hvad man gør. Har vi noget slik? Logo. Det er meget sjovt, når vi er hjemme. Det er hjemme det. Hvorfor? Når vi er hjemme, så nogle gange det ene dag, jeg lå hun inde på legegulv. Lå hun inde på legegulv. Han kan sige, hvad er det, Andrea? Gjorde hun så? Okay. Kom op. Er det Vivi? Nej. Nej, Lisa, hun er jeg vil da kun have gajomand. Jeg må også have kun, Hallo? Hvorfor skal du hjem? Hun skal hjem. For det skal slutte